Vi gør os umage med alting. Hver eneste lille ting. Og vi vil gerne gøre lidt mere, end gæsterne lige forventer. Måden, vi gør det på her på Rungsted, det er, at vi gerne vil give kunderne en helt speciel oplevelse, som de ikke oplever alle mulige andre steder. Vi hører tit fra gæster, at de føler sig hjemme. Hvor måde man står sammen om at få løst tingene på, og så kunne fejre succesen bagefter, når det er gået godt. Og det gør det jo heldigvis det meste af tiden. Det gør det hver gang. Vi gør det jo på en ordentlig måde, og vi sørger for, at tingene de er præcise og i orden. Vi har det hele. Så vi prøver at sætte os i gæstens sted. Lige nu der tjekker jeg lige de 4 tusser, vi har. Der er jo ikke noget mere irriterende, end at få fat i en tus, som ikke dur. Velkommen til Rungstedgård, der er Lena. Vi lytter til vores gæster. Det er dem, vi sætter i centrum. Så det er et spørgsmål, om at kunne leve sig ind i, hvad man laver, og så gøre det lidt anderledes end andre. Vi er ret fokuseret på, at der er forskellige behov. Og så er vi bare lige det skridt foran alle andre. Omgivelserne, naturen rundt om Rungsted er jo ganske utrolig med Øresund på den ene side og en stor skov på den anden side. En meget velholdt park. Slutresultatet og oplevelsen for gæsten bliver en lille smule bedre her end andre steder. Pigerne i receptionen, de kan lide deres arbejde. Kokken kan lide sin mad. Han er stolt over det. Tjenerne kan godt lide at servere det. Altså, det er mennesker. Det er mennesker, som gør forskellen. Det er sådan et sted, hvor man aldrig kan være i dårlig humør længere tid ad gangen. Fordi man skal bare kigge ud, og så er man glad igen. Hej. Der er en slags magi heroppe. Det er mere eventyrligt. Og vi bliver nok påvirket af vores omgivelser, også skoven, vandet, det hele. Og det gør, at det skaber en speciel magi ind i os. Og den kan vi give videre til vores gæster. Altså, det er jo helt klart, at friskpresset appelsinjuice, det smager væsentligt bedre end det andet, ikke? En god ånd, god stemning, og det er det, folk kommer herfor. De kan godt lide det. Når råvarerne de er gode, så får man bedre kvalitet, og så får man altså også lige nøjagtigt det der forskellen, ikke? Den der lille touch, som er måden, vi gør det på, ikke?